Det at være changemaker på Ørestad, det handler i høj grad om at kunne gøre en forskel. Det handler om at lære at handle i stedet for at tænke. Changemaking, det er almen dannelse i det moderne samfund. Man ligesom går ud og gør en forskel, lige meget hvilken samfund eller situation du er i. Changemaker-begrebet er ikke sådan meget det med at gøre en stor forskel. Det handler bare om at have en idé og vil opfylde det. Ideen bag changemaking er dannelse og innovation samlet i et. Altså, at alle de ting, vi lærer i løbet af de 3 år, vi går her på Ørestad Gymnasium, det er noget, vi kan bruge i den virkelige verden.